Nattesøvn har stor betydning for et godt helbred. Lægen Simon Pauli skrev i 1648 bogen Flora Danica med beskrivelser og tegninger af de danske lægeurters helbredende effekter. Vi tænker også på dit helbred, når vi udvikler og skaber dyner og puder hos Flora Danica. For en god natsøvn styrker dit immunforsvar og giver dig kræfter til at klare dagen. Vi bruger naturens egne råvarer, når vi laver vores dyner. De fineste og letteste dun giver en let og luftig dyne. Vores lækre bomuldsvov føles bløde mod huden og lader dig ånde, så du får mindst mulige forstyrrelser om natten. For at sikre, at alle led i produktionen har samme høje standard, har vi samlet hele processen på fabrikken i Lunderskov. På den måde ved vi, at alt lever op til vores høje krav. Fra griffet på vorene og kvaliteten af dun og fjer til produktionsmetoder og udstyr. Selv den sidste personlige kontrol. Vores dun og fjer kommer fra godkendte europæiske opdrættere. Gode levevilkår for dyrene er et ufravigeligt krav, og det giver samtidig en mærkbar forbedring af dunenes kvalitet. Det er vigtigt, for det er dem, der holder dig varm. På vores internationalt certificerede laboratorie tester vi manuelt de dun og fjer, vi modtager. Vi kontrollerer, at de lever op til vores høje standard. Vi tester oxygental, bæreevne, også kaldet isoleringsevne, og en lang række andre faktorer, så vi er sikre på, at vores materialer er af højeste kvalitet. Som den eneste dynefabrik i Nordeuropa har vi eget vaskeri, hvor vi selv vasker, tørrer og sorterer dun og fjer. Det sikrer os den høje, ensartede kvalitet, vi stræber efter, samt en miljøvenlig produktion. Samtidig giver det os mulighed for at opnå den strenge Økotex klasse 1-certificering, der er et krav for, at vores dyner og puder er allergivenlige for børn. Selvom kravene er mindre strenge for voksne, ser vi ingen grund til at gå på kompromis. Derfor er alle vores produkter 100% allergivenlige. De nyligt vaskede dun og fjer sorteres i vores særligt udviklede maskiner, inden de sendes videre til fylderiet. Her fordeles de ud i vorene, og vores engagerede medarbejdere kontrollerer, at alle dyner og puder lever op til vores høje kvalitetskrav. Dynerne findes i forskellige varianter, så der altid er en, som passer perfekt til dig. Mens puderne findes i forskellige højder, der giver den rigtige individuelle støtte til din nakke og dine skuldre. Ligesom urterne Pauli beskriver, er materialerne 100% naturlige. Vores dyner og puder er både allergivenlige og bæredygtige. Flora Danica er en del af danskernes historie, og for os er det blevet et synonym for dansk kvalitet.